Jamen, rigtig glædelig jul, og velkommen til Superheltens julestue. Så sidder vi her igen, og det er jo faktisk blevet fredag den 10. december. Og allerførst så vil jeg bare sige tillykke til dig, der vandt ugens præmie, Pokémon-kort. Jeg håber, at du bliver glad og rigtig glad juleaften. Måske får du ikke andet, men så fik du det, og det er jo dejligt. Ja. Så jeg synes faktisk, vi skal fortsætte, og vi skal hygge, og vi skal smose, og vi skal også kigge på gaver, og det synes jeg, vi skal starte med. Jeg bliver lige nødt til at fortælle noget. Jeg er jo en ældre julemand. Altså, op i årene, kan man sige. Jeg er ikke ung mand, jeg er ikke en ung nisse. Jeg har simpelthen glemt noget i dag. Hvis dig derude, en lille dreng, en lille pige, lille far, lille mor, lille bedstefar, lille bedstemor. Hvis I kan hjælpe mig med dagens gåde, så vil jeg blive rigtig glad. Og så tænker I, jamen hvad rappler han løs om? Han er jo crazy old nisseman. Og det er faktisk rigtigt. Jeg er bindegal. Det kan jeg lige så godt sige, som det er. Jeg er ravende sindssyg og ligeglad med det. Nå, det jeg har glemt i dag, det er jo, hvad sidder han med? Tænker I, hvad pokker er det? Hvad er I det? Det er en... Nej! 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 Er ikke sådan en... Du skal holde op! Hold dit kæft! Hold op med... Jeg tænker... Det. Nej! Hold nu kæft! Eller hold mund! Det er en quiz! I ved det ikke. Vi ved ikke, hvad det er. Jeg kan huske, at den hedder noget med nøde. Nøde. Nødebænk. Eller nøde. Hvad er det ham Batman-skurken hedder? Gækkeren? Ja, nødegækker. Hvad er det noget med nødeflinser, nødesvejser, nødemaskine? Nu kan vi lige prøve at se her. Så åbner han sin lille kæft. Og med den, der er det jo, han kan nøde. Af for helvede! Af for s***! Eller af for søren, han bed mig den lille s***. Men for at komme videre i teksten, for det skal vi, så synes jeg, at du skal skrive i kommentaret, hvis du ved, hvad sådan en lille nøde... lille nøde... Vi ved ikke, hvad han hedder. Hvad hedder det? Skriv det i kommentarfeltet. Så kan det være, du så heldig at vinde en lille julegave. Så pakker jeg den op, for det kan I jo ikke gøre derhjemme før juleaften eller næste fredag. Og jeg kan godt sige jer, den her, det er en julemanden, han virkelig gerne ville have selv. Måske har han fået det. Det ved vi ikke. Det er noget fedt. Ja! Det er Boba Fetts rumskib. Ja, det hedder Slave One. Men Lego har en eller anden grund valgt at kalde det Boba Fetts rumskib. Men super lækkert sæt. Og det kan altså blive dit, hvis du skriver, hvad sådan en nødeflenser den hedder i virkeligheden nede i kommentarfeltet. Så tillykke med den. Nu skal vi videre. Næste starten. Du har jo taget noget lækkert julemad med. Ja. Og hvad er det? Jamen, det er jo i julen. Der skal vi jo spise. Ja. Og så har jeg taget pebernødder og kleiner med. Har du selv bagt? Jeg har selv bagt dem. Så der er en lille skål pebernødder og en lille skål kleiner til hver? Nemlig. Men jeg synes da også, vi skal have sådan en lille en der, fordi man skal jo ikke bære julen ude jo. Ja. Hvad er det? Jamen, det hører med. Og hvad sker der, når man indtager det? Det ved jeg ikke. Er det farligt? Nej. Men sker der noget? Du kan... Nej, det tror jeg ikke. Vi prøver. Nå. Jeg er ikke helt med. Men okay. Bottoms up. Det må I ikke gøre derhjemme, børn. Kun jeres forældre. Og hvad sker der så? Det er jo ligesom, når såren i det julekalender. Nå ja! Det er det, der er sket! Hvad skal vi så? Så kan du bedre spise din julekager. Det er jo smart. Og prøv at se, hvor skarpe vi er. Hvad skal vi så? Det er vi gonna i som den småkage. Okay! Ja, det gør det meget nemmere, når man har fået hugtænder. Nå, men det var alt for os i dag. Rigtig gældelig jubel, som vi plejer at sige.
Og så ses vi næste fredag. Jeg glæder mig allerede. Gør I ikke også det? Okay.